Hej, mit navn er Ane, og jeg er koordinator og underviser for SGK, og jeg er en af dem, I vil møde til optagelsesprøven her i maj. Udover mig, så vil I møde nogle af de faste undervisere, vi bruger på SGK, og så vil I også møde nogle af vores elever, som går hos os. Optagelsesprøven den foregår i Filurens sal, som ligger i Musikhuset, her hvor vi sidder lige nu. Og I skal kigge efter akvariet, når I kommer ind i Filurens foyer. Vores optagelsesprøve den er delt i 2 prøver, en første prøve og en anden prøve. Og til første prøven, der skal man forberede en monolog og en sang. Til første prøven, der starter man med at komme ind med en lille gruppe af ansøgere. Og først så har vi lige en lille introduktion, og så har vi et opvarmning. Og derefter så kommer man ind en og en, hvor man så skal levere sin sang og sin monolog. Mit bedste råd i forhold til første prøven, det er at være godt forberedt på monologen. Kunne din tekst. Sørg for at kunne den sådan, så godt, at du faktisk ikke nødvendigvis lige tænker over, hvad der kommer ud af munden. Fordi når vi instruerer, så kan vi tit se, at så kan det være rigtig, rigtig svært at hive sig selv ud af det, man ellers lige har forberedt. Hvis man er så heldig at komme videre til anden prøve, så inviterer vi ind til en dag fyldt med workshops. Så til en anden prøve, der skal man ikke forberede noget. Til gengæld så skal man komme frisk og veludhvilet og i tøj, man kan bevæge sig i. Og sørge for at have vand og madpakke med. Og så kan I se frem til en dag, hvor I kommer igennem både fysiske workshops, improvisationsworkshops og drama-grundtræning. Vi vil rigtig gerne have, at man får en rigtig god dag og føler, at man har fået masser af fed undervisning til vores anden prøve. Så uanset hvad der sker, så håber vi, at I får en skide god oplevelse. Hvis du gerne vil vide mere om vores optagelsesprøve, så gå ind på hjemmesiden på filuren.dk, så står det hele derinde, og der står også meget mere end det, jeg har sagt her.